Så blev det endelig påskeferie. Joachim, hvad skal vi? Han lige står op for sin middagslur, så han er måske lige en lille bitte smule sauerfrans. Det er han nogle gange. Men vi skal simpelthen lige ud og have en lille hyggeis til at starte vores påskeferie med. Og velkommen til. Det her, det bliver en påskevideo, hvor ligesom i vinterferien, I kan følge lidt med i. Jeg trænger også til at blive barberet. Men hvad vi skal... Hvad står du og griner derovre bagved, hva'? Det er fordi, den viser, at det her kamera, når det kommer så tæt på, det viser alle detaljerne. Nå. Men vi skal selvfølgelig have påskeferie, og I får lov til at følge med i, hvad går vi at lave. Det er ikke sikkert, at der kommer noget fra alle dage, for vi skal ikke noget alle dage. Men lige nu, der kører vi altså til Moesgaard Museum og får os en lille is. Det er det nemlig. Så kommer vi til Moesgaard. Prøv lige at se vejret. Vi skal bare ind og sidde og hygge lidt. Er du med, Joachim? Hvad er det, vi skal? Lige præcis. En sortis? Okay. Skal vi lige helt op på toppen nu, hvor vi har fået noget at spise? Hvad er det, vi er på vej op af, Joachim? En bjerg. Ja, et kæmpestort bjerg. Prøv at se, mor hun er helt nede bagved. Kommer vi op på toppen, Joachim? Ja. Ja. Mor, kom med. Kom mor med, hvor er hun henne? Der. Mere. Så er vi hjemme igen. I så selv, hvad for nogle lækkerier det var. Det var godt lige at komme lidt på café, og så er sådan en lille musbær med der bare er konge til det. Nu skal vi egentlig ikke lave så meget mere andet end, at Jakob og hans dame, de kommer hjem med noget aftensmad til os fra Helles Pøllebas, eller Pøllevogn. En bane? Nå, så har vi et projekt med, at vi skal nå i dag. Og ellers, ja. Ej, det kan godt være, jeg filmer lidt, når vi lige skal have lidt mere mamam. Det kan jeg jo godt lide. Joachim, hvad har du lige fået? Må vi se dem? Vi har nemlig lige været over i børneloppen. Hvor ser jeg har en stor mamma. Ja, for at finde lidt ting til foråret til dig, ikke? Ja. Så du har også fået nyt tøj. Og nu skal vi ind og kigge på lidt til far inde i Bauer. Nå, de havde ikke det, jeg skulle bruge. Jeg er på jagt efter en mus. En ny mus. Ja. Forhåbentlig kan den gøre mig 10 år yngre i min reaktionsevner. Men vi går videre over, og så skal vi se, om Maxi Zoo har lidt fisk, vi kan kigge på, for det kan vi også godt lide, ikke? Det er ud af det på fisk nu. Ja, vil du ikke gerne det? Jo. Ja, lad os da gøre det. Ej, stolespecialisten er også lukket. Jeg vil altså også gerne have en ny gamerstol, også til Anne. Men vi leder nok efter noget mere kontorstol lignende, frem for bare ren gamerstol. Så man får bedre komfort, når nu man sidder så mange timer. Lad os komme ind og se, om der er nogle fisk inde i Maxi Zoo. Jeg ved ikke, om der er herude i Tilst. Joachim, så vi nogle fisk? Nej. Men de havde slet ikke nogen. Nej, og der var heller ikke nogen mus. Nej. Vi går ud på et billede. På et billede, ja. Men vi fik heldigvis det, der var hele pointen med turen. Lidt af elefant. Det var, det var selvfølgelig, at vi fik en masse forårstøj til Joachim. Og forårsjakke. Og regntøj. Og regntøj. Regntøjet, det var faktisk ret vigtigt, fordi det sidste, han har, det er i størrelse 80. Nu har vi købt det i størrelse 9804. Check. Så det er ved at være et stykke tid siden. Nu går turen hjemme. Så blev det morgen igen. Jeg har valgt ikke sådan rigtigt at sætte sammen i den her omgang, hvilke dage det er, fordi det gjorde jeg sidst. Og
Og det skal jo ikke være ens hver gang. Men Joachim, prøv lige at komme her og fortælle. Hvad er det nu, du lige har gjort? Dansede. Ja, du har fået en arv på fingeren. Det var da vi legede med Hulk-figurerne i går, ikke også? Så jeg har fået plaster på. Ja, du har så. Men Joachim, kan du ikke også lige fortælle, hvad du lige har trampet på? Ja, du har trampet på myrerne, ikke også? Ja. Må de godt komme ind i dit hus? Nej, overhovedet ikke. Det er vores Ja, hus. det er nemlig vores hus, og der skal Det er myrerne... ikke mere hus. Nej, så der har du lige hoppet på dem, ikke også? Ja. Ja, Så, hvad bliver? lige præcis. Kan du lige vise det igen? Går du fint? Nå, ja. Ja, nu stak han af, og så gik han faktisk ind og hamrede på en af dem, der sikkert er døde i forvejen. Men det er i hvert fald fint at have sådan en lille myrekilling-maskine vandrende rundt her. Og så er det bare så lækkert. Jeg danser de. Ja, i dag så er det tirsdag, ikke også? Og du har sovet længe. Jeg må se, jeg har. Må vi se? Ja, fordi i går, der var vi nemlig ude i børneloppen, ikke også? Det filmede jeg også lige lidt. Men hvad var det, du fik derude? Mamma Dula. Ja, og er du glad for dem? Her i sidste fredag, da Joachim var i dagpleje, der fandt han en marmorkugle på vejen til gymnastik med dagplejemor. Og det synes han bare var så fedt, men den blev væk. Og så da vi var i børneloppen i går, så var der sådan en hel pose for ingen penge. Børneloppen er sådan en genbrugsforretning, dem der ikke ved det. Og så var der bare sådan en hel pose marmorkugler for ingenting, og så tænkte vi, det var jo genialt. Og vi har både leget med marmorkuglerne, og har vi ikke også sovet med marmorkuglerne? Jo. Yep. Så det er bare dejligt. Jeg nyder påsken, og det håber jeg selvfølgelig også, at I gør. Så blev det sgu onsdag. I går der havde Anna og jeg date night, og egentlig, eller date day, fordi vi fik passet Joachim fra klokken 12. Er det ikke rigtigt, Joachim? Jo, Hvem passede dig? far var farfar. Lige præcis. Hvad ser jeg her? Ja, kan du komme over og vise det herovre? Du har nemlig marmorkugler, ikke også? Og stor. Og så står jeg lige præcis. Nej, så egentlig var det meningen, at jeg ville have filmet lidt fra vores tur. Men så alligevel besluttede jeg mig for, at fordi vi har filmet meget her på tirsdag, at vi måske lige skulle tage en dag, hvor vi ikke filmede. Så vi var ude og spise. Sådan et, hvad skal man kalde det, late lunch. Og vi gik bare en strøgtur, og så kom vi hjem og flød på sofaen, indtil Joachim han kom hjem igen. Men vi købte også en lille ting, som jeg tænker, vi lige skal have pakket ud. Så gik der alligevel et par dage, inden jeg overhovedet fik taget hul på den her. Og jeg har faktisk slet ikke fået filmet alt det i påsken, som jeg... vi havde egentlig ikke nogen planer. Vi skulle bare sådan hyggefilme, når de ting vi lavede. Men det har egentlig også været rart lige at have sådan en break, hvor man ikke sådan filmede så meget. Så jeg ved ikke rigtig, hvordan den her video, vores såkaldte påskevideo, den egentlig ender. Hvor meget indhold den egentlig har. Men i går, der var vi til påskefrokost ved Annes familie. Super hyggeligt. Nede i sommerhus, ude og gå et par ture på legepladser og sådan nogle ting. Og i dag, der er det lørdag. Så jeg tror sidst jeg filmede var onsdag eller torsdag. Så der går altså nogle gange nogle dage imellem. Men derfor skal vi jo stadig kigge på det nye, som jeg snakker om. Jeg har lige købt sådan en keylight. Jeg synes nogle gange kvaliteten på mit kamera og lyset er lidt off. Så nu har jeg prøvet at købe en enkelt for ligesom at se, hvor godt fungerer det egentlig. Jeg ved godt, at de fleste anbefaler, at man vist nok skal have 2, så man får lys fra begge sider. Men nu prøver jeg lige en af gangen, for de koster alligevel en del. Så hvis nu det ikke er mig, hvorfor så købe 2? Så lad os prøve at se på, om det her det er noget. Umiddelbart så burde jeg vist nok have en både bag den her skærm og bag den her skærm, så jeg får lys ned på begge sider.
Men jeg tror, vi prøver at sætte den sådan lidt herover, så vi ligesom får lys ned her. Fordi nogle gange så kommer der lidt skidt lys for de her to, der gør til, at jeg synes nu, at mit hoved, eller farven i hovedet tæller aldrig. Så vi prøver lige med, som sagt, en enkelt. Jeg ved ikke, om den kommer lidt for langt væk. Hvad kan I egentlig overhovedet se der? Om I kan også godt se, at den er lige deroppe. Lidt på at se. Må ikke det går? Det må bare have noget med indstillingen at gøre. Lad os satse på det. Og så skal vi da lige få glemme, at jeg har lavet mad igen i dag. Det vil blive en dårlig vane. Eller en god vane. Men i dag så står den på ovenbagt grishu. Så lad os få noget at spise. Så er det sidste dag i påsken. Og det er begrænset, hvad det blev til af filmen her i påsken. Vi har heller ikke lavet det store enten besøgt familie og hygget herhjemme, gået ture og sådan noget. Så det er ikke fordi, der har været sådan så meget mere at vise. Det er også svært at filme de der familiemedlemmer, fordi de jo ikke ligefrem har skrevet sig op til det her, ligesom vi selv har. Men jeg vil egentlig bare sige, at jeg håber, at I alle sammen har haft en rigtig dejlig påske, og nu starter hverdagen jo igen. Og derfor så vil jeg egentlig også bare runde den her video af med at sige rigtig, rigtig god fredag. Nyd nu weekenden, inden det er, at det er jo så ugen efter påske selvfølgelig, men inden det er, at vi skal i gang med, hvad end det er, man laver. Tusind tak, fordi du så med. Hej.